fandt ud af, at du var kommet ind på journalisthøjskolen. Har jeg set en demonstration? Yes! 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 Det var sådan nok sådan cirka det. Jeg gik lige et øjeblik, før jeg troede på det, men så blev jeg ret glad. Hvordan ser din boligsituation ud lige nu? Den ser skidegod ud. Jeg får min nøgle i morgen, så flytter jeg ind i overmorgen. Så, og du kommer fra et vandrehjem. Hvordan kan du forklare, eller prøve at beskrive vandrehjemmet? Det er en gammel højskole, tidligere højskole. Så det er sådan det klassiske med edderkopper over det hele, og der er gjort så godt rent, og der bor en masse mærkelige mennesker. Så det er hyggeligt. Hvordan finder du rundt i Aarhus? Jeg tager bussen. Eller så er det sådan, du finder rundt? For det meste, ja. Ellers så bruger jeg selvfølgelig GPS'en på min iPhone exceptionelt meget. Okay, jeg skal lige have til at beskrive jyder med ét ord. Jeg må ikke sige vesterlænding. Nej. Venligsindet.